kæmpe morgenvideo på kanalen lige nu. Det er en stor video, det her. Det er det. Bebe, vi er her. Der er ikke rigtig noget, vi kigger på hold.dk. Vi kan kigge på nogle af skader og så videre. Ikke? Det er jo sådan hold.dk, at det bliver jo aldrig 100% seriøst på hold.dk, fordi man skal ind. Man skal lave det mere research, for eksempel. Hvis du nu har midtjyllandsspillere, så er ham der, er ham der sydkoreaner, er han klar for eksempel til weekend og sådan noget. Det får vi jo aldrig rigtig tjekket, vel? Og ja, det her det er morgenmad. Jeg troede faktisk, der var et brød, men det var der ikke. Så derfor så er det knækbrød. Første gang, jeg skal prøve det her knækbrød her, så har jeg taget en ost på, ikke? Fucking knækbrød. Ja, det er noget lort. Det er, ja, det vil jeg gøre. Ikke store tider. Måske kommer der også en forårsvideo i dag. Nu må vi lige se, hvem vi er. Det finder vi lige ud af, ikke? Men det, vi snakker om her, det er, at det kunne være lækkert, hvis man streamede igen. Jo. Det kunne være lækkert, hvis man kunne se, om man kunne finde en løsning. Ikke? Og hvis nu siger, at jeg er stadig langt fra at streame, men hvis jeg nu var sådan 5-10% tæt på, altså sådan 5-10% tættere på at streame, du ved, ikke? Så jamen, så bliver det fuldstændig skudt ned, for så går jeg ind og tjekker mine kommentarer her på kanalen. Og der var tre hjerneblødninger. Der var tre kommentarer, der blev holdt tilbage med tre hjerneblødninger. Den ene sagde, at hey, der er nogen, der snakker om dig i en eller anden YouTube-video eller et eller andet. På en eller anden stream, hey, der er nogen, der snakker om dig allerede der. Jamen, det var jo det, der var problemet jo. Det var derfor, jeg blev vandet. Fordi jeg reagerede på, andre, de snakker om mig. Det var ikke noget, jeg var vant til, jo. Samme dag levede jeg bare min egen lille boble, jo. Men det var ikke noget, som jeg ligesom støder med. Jeg ville jo gerne bare passe mig selv. Men hvis mine videoer, hvis min stream skal handle om andre mennesker, hvad foregår der over på de andre streams? Sådan jeg er jo på dansk stream, på dansk Twitch, også på engelsk, jamen der handler det om, at hvad foregår der på den her stream? Men hvad foregår der også over på de andre 10, 20, 30, 40 andre streams? Hvad ser ham det om dig? Hvad ser han ikke om dig? Du ved. Og så videre, og så videre. Og de går også ind i andre streams. Hey, jeg vil se, hvad drakken han laver. Jeg vil se, hvad han sagde. Og så kører det. Så ja. Hvis man gerne vil have, at jeg skal streame igen. Hvis man gerne vil have lækkerheden. Men så hvis du skriver sådan en kommentar der, jamen så tager du lige 5 måneder, før hvad vi så overvejer igen, når vi skal streame. Ja, så er der også en anden en, jeg ved ikke om du har givet Sol, hvad han hedder, som skrev en for aggressiv besked om, at nu skal jeg fandme komme i gang med at streame. Ja, det kommer så ikke til at ske, jeg tror der er en til, som har tabt sulten. Så man skal virkelig tænke over, hvad man skriver. Man skal huske på hele historien. Man skal se selv i drakkelore, hvis man skal være på kanalen. En dårlig besked, så streamer vi ikke mere. Så slut. Så hvis jeg tænder streamen, og du så kommer ind med hjernebødning, så vil vi slukke med det samme. Nej. Så ja. Det er det er bare lige for at sige, at ja, man skal virkelig tænke sig om, før man skal gøre noget. Det er klart, det gør man jo ikke. Man ikke er så skarp i hjernen, når man ikke, du ved, man ikke tænker over det. Det gør man ikke, fordi at du som viewer kan ikke sætte dig ind i streamerens situation. Det kan man ikke, fordi selv når jeg sidder i en stream, jeg ser mange streams på Twitch, jeg ser engelske voice streams, ser hver dag. Og der er der en, der skriver den sygeste sviner nogensinde i chatten, eller laver en sviner dogne eller alt andet. Jamen, så er det bare sjovt. Så det var sjovt, haha, så var okay, der føler jeg ikke noget. Der føler jeg ikke, at personer går over grænsen, eller det er nederen. Det føler jeg ikke. Det er kun, hvis man er i situationen, jamen rent faktisk forstår det. Ja. Så ja, det kommer der altså ikke til at være. Ingen streams, ingenting. Intet. Det kommer altså ikke til at ske, mine damer og herrer, vel? Fordi at det kan ikke lade sig gøre, at chatten rammer toppen, og så streamen handler om, hvad der foregår i min stream. Der vil altid være, hey, de der, og så går der nogen, der snakker, og over i den anden stream, og så videre, ja. Og så til sidst, jamen, så går det galt, og så selvom jeg ignorerer 9 ud af 10 tilfælde, så på 10 tilfælde, så kan det være, at jeg taber sulten.
Ikke? Det skal vi helst ikke have. Det skal helst være afbalanceret voksen mand, du ved, ikke? Så derfor bliver jeg nødt til at være i de situationer, som er mest hensigtsmæssige for mig. Og det er, at altså, hvis du skriver en ned en besked, så blokerer den. Eller fjerner kommentarerne helt ud. Nu har jeg åbnet kommentarerne på alle tre kanaler, ikke? Alle tre kanaler og TikTok, du ved, ikke? Men hvis jeg, altså, TikTok, TikTok, det er meget barnligt, det er klart. TikTok, der ville jeg sgu bande 100 om dagen, men jeg har ikke bandet nogen for eksempel de sidste 2 dage, og det er jo meget vildt, at de skriver jo. Der var en, der kaldte mig L-ord her den anden dag, og en, der kaldte mig for fede B, ikke? Og så har du selv regnet ud, hvad B'et står for, og så videre, og meget værre. Så jeg får ikke altid bandet, men vel, det gør jeg ikke, for TikTok, det er ikke så vigtigt. Vel, jeg har også slettet 2 TikToks, den ene med 77.000 følgere, den anden med, jeg tror, det var 52.000. Ja, og det er jo også sådan lidt, jeg optager jo på TikTok'en lige nu. Det gjorde jeg ikke før, jo. Det gjorde jeg ikke i gamle dage. Jeg optager jo, jeg optager skærmen jo, ikke? Og der er mulighed for copyright når som helst, og min account kan blive lukket når som helst, hvor som helst, ikke? Derfor så skal man ikke tage TikTok så seriøst, vel? Det skal man ikke. Accounten kan blive lukket når som helst, vel? Og så vil jeg bare lave en ny, du ved, ikke? Det kan man godt på TikTok. TikTok må man godt lave en ny, hvis du bliver bandet, ikke? Ja, det går ud fra, at det er der mange, der gør, du ved, ikke? Så derfor så er TikTok'en ikke så seriøst. Vi tjener også 0 kroner på TikTok'en, ikke? Altså, den her video tjener mere, end jeg tjener på alle mine TikTok-videoer, ikke? Så ja, hvis man har håbet på, at Drake kommer tilbage til streaming og så videre, jamen, så skal man sætte sig ind i hele Drake-situationen og hele Drake-lore og forstå, hvem jeg er og så videre, hvis man virkelig skal være der. Og det er meget svært. Det er det. Det er meget, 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 meget svært. Så ja, 0 streams, baby. Det kommer ikke tilbage. PT, det kræver, jeg har ikke ombandet nogen i over et år, for eksempel. Du ved, vi kan godt gå ind og kigge på, hvor mange der er bandet. Det kan vi godt gå ind og kigge på, skal vi se her. Det er en fællesskab, ikke? Hvor mange der er bandet. Skal vi se, hvem der er bandet hernede, ikke? Ja, det er mange. Det er over 100 i hvert fald, der er bandet hernede. Nu er det ikke så mange, fordi jeg ikke streamer så meget, vel? Men der er nok 200-300 bander bare på den her kanal, du ved. Ingen af dem, der kommer tilbage nogensinde, vel? Det gør man ikke. Så hvis man skal tilbage, så kan man lave en ny account. Og det, det tager lidt tid at lave en ny account på YouTube, ikke? Så ja, sådan er det. 0 stream. Hvis man gerne vil have Drakestream tilbage, så kræver det en perfekt opførsel. 100% perfekt opførsel fra alle i streamen. Er der en, der er nederen, jamen, så lukker streamen med sammen, ikke? Så ja, babbe. Jeg tror ikke, der er mere på hold.dk, vi skal kigge på. Er der det? Jeg kan ikke vide, hvem der er skadet. Jeg kan ikke vide, hvem der ikke spiller osv. Det kan vi ikke. Vi kan ikke bruge for meget tid på hold.dk. Det kan vi ikke. Vi sætter holdet, og så hvis der er, og hvis den så ikke er der død, så er det nogen, der er skadet eller andet, ikke? Så kigger vi på det. Så kigger vi selvfølgelig på det 100%. Men ellers så... Så hvis der ikke er nogen, der er skadet frem, så kører bare videre, så ved jeg jo heller ikke altid, hvordan de roterer og så videre. Der er for mange ting, som man skal sætte sig ind i der, ikke? Det er klart. Der er for mange ting, som man skal sætte sig ind i der, ikke? Så jeg tror ikke, vi gør noget med hold.dk. Er der kamp i morgen på hold.dk? Er det? Lad os tage dem op her. Er der kampe i morgen, som vi skal holde øje med? Jeg holder altid øje med dem. Det er altid lækkert, hvis der er kampe i morgen for mig. Luton West Ham, der har jeg ikke nogen. Cardiff, Villarreal har heller ikke nogen. Celta Vigo, nej. Roma, nej. Og så Bundesliga Dortmund, der var heller ikke nogen kamp for mig der. Okay, så jeg har ingen kampe i morgen. Det har jeg ikke. Nul og niks kampe i morgen. Okay. Baba, jeg tænker, at vi måske laver en forårsvideo i dag. Nu må lige se på det. Jeg har mange videoer, jeg skal lave. Der er deadline day i Transferland, så der er meget at lave. Der kommer Champions League, lodtrækning i dag. Det gør der. Ja, det gør der. Så der er meget lækkerhed, hvor vi er kendt, Bebe. Vi er her. Alt er godt. Meld mig gerne, at jeg skal streame igen. Så skal man forstå dynamikken, og så hjælper det ikke at sige det der med, hey, der er en anden, der svinger dig til, eller der er en anden, der snakker om dig. Det har et modsatte effekt, altså så svinger man slet ikke. Men man skal forstå, at jeg har flere monies nu, end jeg havde, da jeg streamede
16 timer om dagen. Og grunden til, at jeg har det, det er jo fordi, at det er streamet, så er det store penge på packs, du ved, store penge på packs, store penge på nemlig, og så videre hele tiden, ikke? Hey, køber nemlig 2.000 for lige, når køber dit og dat, og nye nejletrøjer, nye IM-trøjer, bop, ikke? Penge hele tiden, du ved, ikke? Sådan er det, når man tjener flere penge, jamen, når man tjener flere penge, jamen, så stiger forbruget normalt også. Ikke altid det gør det, men for stiger forbruget normalt også, ikke? Og bare det at fjerne figurehånds, det er jo helt sygt, ikke? Så jeg har ikke nogen sådan... Jeg har ikke ligesom nogen motivation for at komme tilbage til at streame andet, end det er selvfølgelig lækkert at streame. Men med de krav, jeg har, de er for høje til, at det kan lade sig gøre at streame. Det kræver en fejlfri opførelse for alle i streamen. Ja, fordi min tolerance er på 0. Ja, er på 0. Ja. Og det kan ikke lade sig gøre at have en stream, hvor opførselen er for stor, ikke? Eller opførselen skal være perfekt. Det kræver, at man virkelig strammer op, og man kræver, at man virkelig er der, man virkelig er varm. En lille hyggejoke, som man selv synes er varm, jamen det kan være, at det er nok til ikke at støde. Du ved, jeg kan lige bande Kent nu, hver gang. Jeg tror, Kent har lavet en ny account. Har han ikke det? Jo, det har han. Bander ham lige Kent. Og Kent, han er en af dem, der donerer mest på kanalen. Han er en af dem, der donerer mest. Han donerer også en gang imellem, kan jeg se på MobilePay. Når I tjekker han ikke, så tjekker han en gang hver anden måned eller andet, ikke? Men ja, han er en for eksempel, han kan bare kære på kanalen. Jeg synger bare ikke med ham, selvom han er en, der donerer rigtig, rigtig meget, du ved. Jeg kan bare ikke med ham, det fungerer bare ikke, du ved. Vi connecter bare ikke, vel? Altså, det skal man kunne, man skal connecte, man skal vide, hvornår kan man sige noget lækkert, og man skal vide, hvornår kan man ikke sige noget lækkert. Man skal også vide, hvad man kan sige. Man skal virkelig forstå række på et helt dybt plan, og hvis man bare er helt bare hygger, det kan man ikke, vel? Sådan er det. Bebe, vi snakkes videre senere. Snakbrøden der, det var okay, men ja, jeg foretrækker noget rigtigt brød, ikke? Nu har jeg masser, jeg skal lave, Bebe, så nu vil jeg komme lynhurtigt videre. Ses på grinden. Nok en tættet video i dag. Det var lige sådan en servicemeddelelse til den her, ikke? Så lige servicemeddelelse, ikke? Hej. Og ja, og igen, hvis vi skal tage status på Twitch, der er status, at jeg blev bandet for over to år siden. 2 år siden, og ja, mange måneder er det så, ikke? Marts, april, maj, juni. Hvad? Marts, april, maj, juni, juni, august. Så 2,5 år siden er faktisk, jeg blev bandet. Og status er, at hvis jeg skal have en mand, så skal jeg jo sende en appel til Twitch. Og til den side, jeg har ikke sendt endnu. Så jeg har ikke sendt den, så det viser jo også min motivation for, at hvis vi nu skal tilbage på Twitch, nu kan jeg bare streame her, det er fint. Ikke, at jeg har ikke sendt den, du ved. Så det der med at komme tilbage i streamemode, jeg har været videre fra det i så lang tid. Ikke, fra streamemoden, at det er ikke noget, der fylder for mig. Jeg har selvfølgelig altid en selvfølgelig. Det var da nice, at vi var der og stod Eichenberg, og vi fucking var oppe og støde, ikke? En lille donut og en lille shop og alt det der. Alt var godt, du ved, ikke? Men jeg er et andet sted i livet i dag, hvor jeg ikke har behov for at ramme den. Så det er jo bare nogle TikTok-videoer, hvor man ikke får penge for det. Altså, det er jo bare nogle små hyggevideoer her, hvor man tjener en mikroskrejs. Det er også okay. Det er det også, ikke? Det er det. Okay. Så det er status på Twitch, at jeg har ikke sendt nogen appel. Jeg har ikke noget fald. Det kræver også at logge ind på den rigtige e-mail. Jeg har sådan set ikke været logget ind på den e-mail, som er hvad hedder det, linket med min Twitch-account. Jeg kan stadig godt huske, hvad den hedder. Men jeg har ikke logget ind på den. Der, og jeg har heller ikke lyst. Vel, man kan aldrig sige aldrig. Det kan være, at jeg kan have piger om 5 år. Det kan godt være. Det, man kan aldrig sige aldrig. Jeg ved aldrig, om der opstår en situation, hvor jeg kan støde igen. Det kan godt være. Men lige pt. Der er vi så langt fra, at du ikke fatter det. Især når det lige kommer hjernebødninger nede i kommentarerne. Ikke, Bebe? Bebe, vi ses senere. Vi hygger på kanalen. Måske rammer vi snart Mac'en. Mac'en i weekenden. Det kunne også godt være. Ikke... Josh Deed, men der er heller ikke ham Josh Deed rigtig længe. Jeg har fået e-mail fra Josh Deed, hvor de siger, at de savner mig. Det er ikke det. Hvorfor du holder op med at bestille? Ja.
det ved jeg ikke, Peppe. Altså, altså, for mig er det sådan, du ved, hvis jeg skal ramme Macken eller Josh Dede og så videre, så er det faktisk en overvindelse. Det er noget, jeg virkelig skal tage mig sammen til at gå ind på hjemmesiden og så lige lige ramme det rigtige pizzeria, lige bestille, lige beslutte for, hvad vi skal have og betale og så videre, så videre. Det er en overvindelse, jeg rent faktisk kan lave, så det er ikke sådan noget, jeg bare lige, det er ikke noget, jeg bare lige gør. Kan andre, der siger, kan Josh Dede, så går de bare ind med det samme. Bum, så er det klart, men for mig, der er Josh Dede, der skal tænke ud af boksen. Der er det ikke noget, som jeg normalt lige gør. Det er det ikke. Det er ikke noget, som er en del af drakkerutinen, så der skal jeg tænke ud af boksen. Og hvis jeg skal tænke ud af boksen, jeg kan godt gøre det, men så skal jeg lige derhen. Så skal jeg lige beslutte mig for at gøre det, ikke? Det er nok derfor, jeg ikke har bestilt Josh Dede så længe, fordi jeg skal ind og gøre det, ikke? Så er der mad herhjemme, du ved, ikke? Fryseren er proppe, køleskab er proppe med, ja, med lort, var lige ved at sige, ikke? Altså, så kan jeg spise det i stedet for, ikke? Så slipper jeg for at gå ind der, og så skal man komme til levering, og hvor mange ting, man skal have det, hvor mange ting, man skal forholde sig til, ikke? Bebe, så mener det bare skulle være en 5-minutters video, men når jeg faktisk kommer ind og snakke, så kører vi den, ikke? Vi fortsætter på kanalen, og hvis man skriver et dårligt ord ned i kommentarerne, ja, så bliver man blokket med sammen, ikke? Og hvis man prøver at starte en drama, men der kommer ikke noget varme. Ja, det gør der ikke, vel? Så ja, hvis man er for voldsom i munden nede i kommentarer, tror du, at gedesuppe eller hvad den hed? Gedesuppen eller gedesuppe? Han blev blokeret. Var han for voldsom? Og ham den anden, nu ved jeg ikke, hvad han hedder. Ham den anden, der sagde, hey, de snakker om dig i et eller andet video, et eller andet stream, et eller andet. Ja, han blev også blokket. Nej, det er ikke vejen frem. Det er det ikke, Babbe. Så streamingen kommer ikke tilbage. Ikke forløb i hvert fald.